Og nu tror jeg, at vi er ved at nå det sidste punkt på historien om det sidste afsnit på historien om skoling og uddannelse. Jeg tror, jeg har fået luftet mine tanker, idéer og filosofi omkring, hvordan jeg opfatter det, og hvad det er, hvad det burde være, osv. Det jeg godt kunne tænke mig at slutte af med, det er, hvordan jeg faktisk godt kunne tænke mig, at verden så på uddannelse og skoling af børn. Og det gælder også for voksne for den sags skyld. Og det er, at du skal tage 100%, ligesom i alle andre ting i livet, så skal du tage 100% ansvar for det selv. Det vil sige, du skal også finansiere det selv. For problemet er altid, at når man kan tvinge andre til at betale for noget, så opstår der nogle forkerte incitamenter. At hvis man kan for eksempel tvinge andre til at betale for, at man får børn for eksempel, ved at de bliver subsidieret til skoler og til børnepenge og til tilskud til ditten og datten og tredje og fjerde, så risikerer man, at folk de får børn af de forkerte grunde. Jeg har hørt om et eksempel, hvor en mor, og selvfølgelig er manden, eller mændene, hvis der er flere involveret, det kan jeg ikke huske, men manden er selvfølgelig også medskyldig, men det er stadigvæk konen, der er gravid med børnene og tager beslutninger om at lade sig inseminere og så videre. Så det er moren, der er gatekeeper for sikring af, om børnene skal fødes eller ej, om man så må sige. At hun havde fået, jeg tror hun var nået op på 9 børn, før, hvad skal vi kalde det, myndighederne ligesom greb ind og begyndte at se på, hvad er det nu, der foregår i den her familie, ikke? Men indtil da har hun været subsidieret af den selv samme stat til at få de her børn. Børnene blev hendes levebrød. Hun fik bare børn hele tiden, og så fik hun, hver gang hun fik et barn, så fik hun et nyt tilskud. Og altså man kan undre sig over den mand, der har været involveret i, han har der i hvert fald haft en skrue løs, fordi altså hun skal have en skrue løs, og han skal have en skrue løs, og familie skal være ligeglade, og det offentlige skal være ligeglade, og at det kan komme så langt ud, det er for mig dybt tragisk, at have et system og et samfund og en omgang med hinanden, som gør, at sådan noget overhovedet kan komme til at ske. Men det endte jo så med, at den her familie bliver splittet til atomer, at jeg ved ikke, hvor mange af dem, nogle af dem er så store, så de stadigvæk kunne være hos et moren, men så noget med 6 af dem måske bliver så taget fra familien der og anbragt hos plejeforældre, men så skulle de så stadigvæk være på besøg en gang imellem i hver anden weekend, eller hvad ved jeg, et eller andet. Og det er så fucking tragisk for de børn. Jeg er sgu ligeglad med moren, og jeg er ligeglad med faren. Men børnene, det er... Og det er de forkerte incitamenter. Jeg ved ikke, det er et skræmmeeksempel, og det er et ekstremt eksempel. Men ikke desto mindre viser det jo med al uhyggelig tydelighed, hvordan staten skaber staten, dermed mener jeg, ideen om, at man kan få fat i andres ressourcer ved bare at, hvad skal vi sige, tækkes nogle bestemte retningslinjer, som staten har sat, eller dem som, lad os kalde det staten, så ved vi, hvad vi snakker om, ikke? At ved at lade være med at tage ansvar for sit eget liv, men overlade, hvad skal vi sige, ansvaret til andre, og dermed tage nogle beslutninger, som
er meget dårlige for andre individer, og dermed mener jeg børnene. Det skaber nogle forkerte incitamenter, og sådan er det hele vejen igennem. Det er hele vejen igennem. Det er den naturlige balance, der er skubbet helt ud af... Det er helt out of whack. Naturen har sin egen måde at skabe balance i tingene. Og i nogle balancer, der er du måske ikke, synes du måske ikke, det er særlig fedt, men ikke desto mindre er det nogle balancer, der er opstået på baggrund af, hvad skal vi sige, naturlig udvælgelse, eller naturlig, jeg vil godt gå med til, eller jeg vil ikke gå med til. Og lige sådan er det med uddannelse. Det skaber nogle forkerte incitamenter. Hvis du får gratis skole, så kyler folk deres børn ind i dem både for af flere grunde, men både for os forældre skulle slippe for at tage ansvar, for at få noget tilbage af de penge, som de så har betalt, synes de selv igennem en årrække, for det her system, fordi de er jo tvunget til det, de betaler ikke, men det siger man jo så, for at det ikke skal se alt for slemt ud, ikke? For at få lidt gavn og nytte af de penge, de har betalt, og bliver ved med at betale. Og det er et forkert incitament, fordi det er ikke det, det drejer sig om. Uddannelse og skoling, det drejer sig om, at de personer, der skal skoles og uddannes, de skal for det første blive bedre til at forstå livet først og fremmest. Det synes jeg er det vigtigste, at forstå, hvordan verden er skruet sammen, hvad der er godt, og hvad der eventuelt er skidt, hvad man skal passe på, hvad man skal gøre mere ud af, og man skal også lære at bruge de teknikker, vi har, og dermed mener jeg altså sprog, altså læse, skrive, regne, formulere sig og forstå logik og alle de her mekanismer, der er i verden, som er nødvendige for at kunne begå sig ordentligt i verden. Men hvis forældrene, altså på det tidspunkt, hvor børnene ikke er i stand til selv at vælge på en rationel måde, jamen så har forældre et forkert incitament til at køle dem i skole. Så det vi skal tilbage til, det er, at man skal så vidt muligt hele tiden 100% tage vare på sine egne ressourcer og sine egne beslutninger. Og derfor er der ikke noget, der er offentligt. Der er ikke noget, der skal være offentligt. Der er ikke noget, der skal være gratis i gåseøjne. Du skal selv sørge for det hele. Og derfor så tager du også de rigtige beslutninger. Du lærer hurtigt, hvis du har taget en beslutning, der hvad skal vi sige, gør, at den ene part bliver sur eller ked af det, eller at man mister sine penge, eller at det ikke giver udbytte i forhold til det, man kaster i det, osv. Alt sammen er noget, som de mekanismer skal man selv være i berøring med. Det der med at være fuldstændig disconnected fra aktion og reaktion, om man så må sige, det er ikke nogen god måde at leve på. Jeg ved godt, at man så vidt muligt ønsker at gøre livet så nemt for sig selv på mange måder. Men på nogle områder er det altså ikke nogen god idé at være disconnected fra, hvad skal vi sige, virkeligheden. Så i mine øjne skal vi helt tilbage til, at skoling, hvis vi snakker om folkeskolen, folkeskolen hedder det jo, så videregående uddannelse. Man skiller mellem skoling og uddannelse. Skoling, det kan vi jo så kategorisere som folkeskolen. At hvis der er nogen, der gerne vil banke en skole ned og tilbyde folk, at de kan få et eller andet beløb komme med deres børn, og så kan de få dem undervist. Og folk har en god grund, hvis man siger, altså at de gerne vil betale for det, og de mener, det er gavnligt på den facon, det kører osv. Fint, så er det på frivillig basis, så er det forældrene selv, der vælger at uddanne deres børn, eller sig selv på den måde. Og i sådan en verden, hvor der ikke er nogen tvang, altså hvor der ikke er noget, der er gratis, der vil man jo samtidig også få en masse inputs fra andre måder at gøre det på. Fordi så længe staten har sit klamme, voldelige hånd
ned over uddannelsessystem og mere eller mindre har et monopol på det, jamen så har man sådan en eller anden form for tunnelsyn, der gør, at man kun kan se skoling og uddannelse på en måde. Selvfølgelig er der alternativer som privat skole, men altså i mine øjne er det sådan bare en lidt pænere grænsegage for det samme. Så man skal selvfølgelig selv, så vidt man kan, skole sine børn. Og det er der alle mulige gode grunde til at gøre, som jeg har remset op i tidligere podcast i den her serie. Der er kun benefits ved det. Jeg kan ikke se andet end, at hvis man skal sikre sig, at vi får en fremtid med velfungerende og klart tænkende og rationelle og ikke voldelige og altså jeg har ret til mentalitet, sådan små narcissistiske mennesker, som sådan set kun lever i deres lille jeg-boble. Det kræver, at man lærer at forhandle, og man lærer at tilpasse, og børnene lærer, at de har også noget at skulle have sagt. Hvis der er noget, de ikke lærer, så er det da, at de har noget at skulle have sagt i skolen. De har intet at skulle have sagt, og forældrene har intet at skulle have sagt. Og når man tænker nærmere over det, så kan man godt undre sig over, hvordan vi går og bryster os af, at vi er frie, har et frit samfund og demokrati og pis og lort. Men hvordan er det, vi behandler vores børn? Vi behandler dem, som om de levede i et diktatur. Så demokrati er faktisk, vil jeg sige, en stor, fed, latterlig løgn. Der er ikke noget demokrati i den vestlige verden. Intet. Demokrati, det er, når du kan tage 100% ansvar på hele din tid, alle dine ressourcer, alt det, du har ansvaret for. Så er der demokrati. Så er det folket. Og man skal passe på med kollektivistiske begreber. Så er det de individuelle mennesker, der har mest muligt at skulle have sagt over sit eget liv. Så er vi fremme ved, hvad det vil sige at være et menneske. Når vi kommer længere frem, jamen hvis du har brug for en uddannelse, så betaler du den selv. Eller får nogle andre til at hjælpe dig med at finansiere det. Der er ikke nogen, der siger, at du nødvendigvis skal gå på gymnasiet, når du er 17 eller 16. Det kan sgu da godt være, at det giver mere mening at gøre det, når du er 25. Eller når du er 12 måske, hvis du har evnerne. Altså, jeg har læst om sådan nogle, jeg vil ikke sige genier, men i førhen, altså så for 300 år siden, at der var altså, vil sige, unge mennesker på 12-13 år, som startede på universitetet. Det er jo helt vildt, altså. Og det viser jo bare, hvordan vi er blevet indoktrineret til at se børn på kun én måde. Der er kun én måde, man kan behandle børn, og det er det, som staten synes. Og det er da fuldstændig hjernedødt. Altså, der er jo ikke to børn, der er ens. Og jeg så en TEDx-talk, hvad hedder de der TED-talks? TEDx-team, tror jeg det hedder. Det var en 11- eller 12-årig dreng, som havde autisme. Og han pointerede faktisk, og han gjorde det faktisk ganske glimrende, så man kunne godt se, at han havde nogle måder, en speciel væremåde
men han kunne stå foran en masse mennesker og fremlægge sine idéer og forestillinger på en sammenhængende måde, så videre. Gjorde det ganske godt. Men fortalte om, at Newton, for at forstå tyngdekraften og planeternes bevægelse og sådan noget, var nødt til at holde op med at lære, altså holde op med at skole sig. Han var nødt til at stoppe med at skole sig og starte med at tænke. Altså han skulle tænke selv. Han skulle selv finde ud af det. Han skulle ikke læse i bøger, som andre har skrevet, eller terpe noget som helst. Han skulle stoppe med det. Og sætte sig ned og tænke det igennem, og så selv finde ud af, hvad fanden det skal gøres. Og ligesom han med Einstein, da han videreudviklede lovene om gravitation, der måtte han også forkaste alt, hvad man tidligere havde gået og gættet på, og den der altså læring, som de blev udsat for. Og han sad i sit lille patentkontor i Schweiz der, og udtænkte helt nye måder at se verden på. Det var fordi, han droppede al læring, han havde fået, og startede på at tænke selv. Og det synes jeg faktisk er en utrolig indsigtsfuld måde at se verden på. Så tænk sådan en 12-årig autistdreng der, som har den indsigt. Det synes jeg, det er godt gået. Men nej. Børnene skal passe deres skole. Ja, du skal lave dine lektier. Ja. Fordi mor og far er bange for staten, ikke? Fordi mor og far er fucking bange for staten. Hyklere, mand. I er nogle fucking hyklere af. Betal uddannelse selv, eller lad være med at tage en uddannelse. Du har dit barn fra det 0 år til det er i princippet 18 år, hvis vi skal sætte den arbitrære grænse der, til at finde ud af, hvad fanden de kan, og hvad de ikke kan, og hvad de har behov for, og hvad de ikke har behov for. Men du vil hellere sidde på et eller andet lortet, støvet kontor og glo hele dagen, end at finde ud af, hvad dine børn har behov for, og så køle dem ind i en boks, hvor de sidder 10, 15, 20 år og syner hen. Nej. Tag ansvar. Lad være med at få andre til at betale og få andre til at bestemme. Når du afgiver ansvar, så er det andre, der bestemmer over dig og dine børn. Så tag ansvar for dit liv. Tag ansvar for dine børn. Det er svaret. Okay, tak for den gang. Jeg håber, det har været brugbart, og en lille opsang her til sidst, det er vel på sin plads. Så hvis du har nogle kommentarer og argumenter og så videre, så hører jeg meget gerne om det. Smid en comment hernede under. Og ellers pøj med livet, og vi ses en anden gang.